så langt væk, som du kunne. Men du må hjem nu. Jeg har givet dig den tid, som du skulle bruge. Men du må hjem nu. Hvis længere du rejser væk, hvis længere har du hjem. Så tag din næste tog og kom hjem. Tog er ved at gå, se om du kan nå at hoppe på. Du har rejst så langt væk, som du kunne. Og hvad så nu? Og jeg har givet dig den tid, som du skulle bruge. Og tiden er gået nu. Hvis længere du rejser væk, hvis længere har du hjem. Så tag din næste tog og kom hjem. Tog er ved at gå, se om du kan nå at hoppe på. Hvis længere